Nelson, en kamp, hvor det holder lidt hårdt, men vi rider stormen af og kan glæde os over i Europa League. Ja, som du selv siger, de presser lidt på, specielt de sidste 20 minutter kvarters tid. Sådan noget med at evaluere kampen, det kan vi gøre i morgen eller i overmorgen, eller når Ståle synes det. Lige nu skal vi bare glæde os over, vi er i det gruppespil, som det er det, vi alle sammen ønsker. Så det er super fedt, det er en stor forløsning. Og hvis vi så holder os ved det, hvad går du så og glæder dig mest til omkring sådan et Europa League-gruppespil? Først og fremmest glæder jeg mig til lodtrækningen i morgen, tror jeg det er. Det bliver meget skægt. Med så nogle fede oplevelser, nogle fede kampe på forhåbentlig nogle fede og store stadions mod nogle gode hold. Så selvfølgelig skal vi have en målsætning om at gå videre. Alt andet vil være tåbeligt, nu hvor vi er der, hvor vi er. Men ja, som sagt, jeg glæder mig bare til de kampe, der venter. Det bliver fede, tror jeg. Har du noget at kigge på, hvilke potentielle hold, der kan ligge forud? Nej, men jeg ved, Arsenal og United er der. Så det er mere eller mindre kun dem, jeg ved, der er med. Men det kunne være meget sjovt at trække en af de store hold. Det kunne være meget skægt. Og så lige her til allersidst, støtten fra de fans, der har taget med, den var vel godkendt i dag? Ja, det må man sige. Altså, man kunne mere eller mindre høre dem under hele kampen. Altså, det er fantastisk. Det har jeg ikke prøvet før i min karriere nu at have så trofaste og hvad hedder det? Ja, den tager vi lige igen. Loyale fans, tror jeg. Loyale fans, ja, det var den. Så det er super fedt, at der kommer så mange hele vejen her til at støtte os. Det er hatten af for dem.